Vi var på kursus i dansk, og hvor der var tilknyttet IT, og det var et rigtig godt kursus. Vi har lært mange ting, og især de personer, som aldrig har haft med computer at gøre før, havde rigtig stor gavn af det kursus her. For mit egen vedkommende har det virkelig været en hjælp i dagligdagen, hvor det er, at man ikke behøver at være bange for, om der er stavefejl, når du for eksempel bestiller varer inde ved lagermanden. Så det har været en stor hjælp, helt sikkert.